Hej, Lars Andersen her. I går der gjorde jeg mig kraftigt morsom på kulturminister Joy Monsens bekostning, fordi hun jo har været ude at udtale, at øh, Absolute Music 2 er hendes yndlingsmusikalbum. Og det har der været mange reaktioner på, ikke bare på det, jeg har lavet på YouTube. Det er det mindste af det hele, men folk har været ude og sige, også i min YouTube-kommentar, at jeg bare er sådan en fantastisk elitær person, der hellere vil høre Bob Dylan og Led Zeppelin. Hvilket jeg vil, men det er ikke pointen. De prøver at gøre det til en, øh, en konkurrence om smag og god smag. Og det er det ikke. Det er slet ikke det, der er mit angrebspunkt. Jeg kan godt lide popmusik, der er lavet rigtig meget, rigtig fed begavet, super fantastisk popmusik. Så det er ikke pop mod rock eller pop mod jazz eller sådan noget. Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Pop er fedt, hvis man kan lide pop, så er det super godt. Fedt. Det gider jeg ikke blande mig. Af. Det der er pointen, det er at Joy hun ikke har forstået, hvad et album er. Altså et album er en kunstner, der laver et kunstnerisk udtryk, et kunstnerisk værk, og det er så det man kalder et musikalbum. Et musikalbum er ikke, at man dynger nogen tilfældige kunstnere sammen på en CD, og så kalder det et album. Det har ikke noget samlet kunstnerisk udtryk. Det er bare sådan en, øh, en underlig blanding af forskellige musik, der kun har det fælles, at det har været på hitlisterne igennem det år, som øh, opsamlingsalbummet beskæftiger sig med. Så det er det, jeg angriber hos Joy, at hun ikke har fattet, hvad et musikalbum er. Det er ikke hendes smag, jeg angriber som sådan. Nu er der så øh, folk ude og forsvarer hende, og de forsvarer hende netop med henblik på at gøre det til et spørgsmål om, popmusik er en underlig musikform. Det er det overhovedet ikke. Øh, så hende her, øh, kulturpersonligheden Sandy West, der har været radiovært på P7 Mix, altså et øh, DR-radio, tvangsfinansieret DR-radio, hun... Øh, vender det der med, at bla bla bla, musik er bare musik, og man kan ikke sige, at popmusik er bedre eller dårligere eller noget som helst. Fedt nok, det er heller ikke det, der har været angrebet rigtigt. Men hun ender faktisk med at skrive noget ret fornuftigt, og jeg er sikker på, at hun ikke har nogen som helst idé om, hvor fornuftigt det er, og de implikationer det har. Fordi hun skriver nemlig, smag er jo subjektivt. Smag er ikke noget, vi kan gå ind og definere for hinanden. Det er jo derfor, det hedder smag. Ja, fuldstændig enig. Smag er subjektivt. Øh, folk må synes lige det, de vil om forskellige ting, og man kan ikke bare sige, hvad der er god smag og ikke god smag. Det prøver jeg at påstå alligevel nok et eller andet sted. At uh, smølferhits, det er nok dårligere smag end lidt stæbelin. Det vil jeg til enhver tid argumentere for. Men, Lad nu det ligge. Pointen her er, at hvis smag er subjektivt, og man ikke sådan kan definere for hinanden, hvad god smag er, hvorfor ind i hele hule har vi så et kulturministerium, der sidder med et budget på omkring 10 milliarder kroner, som de hiver ud af lommerne på os danskere, ja, i større omfang end mig, fordi jeg ikke betaler indkomstskat. Juhu! Men bare min moms og min afgifter og sådan noget, det går også et eller andet omfang til Kulturministeriet, der sidder og bruger mine penge, jeres penge, på en måde, som I nok ikke selv vil have brugt dem. Så hvis man tager for gode varer, at man har en smag, der er subjektiv, hvorfor lader man så ikke folk selv bestemme, hvad de vil bruge deres penge på? Det er jo faktisk næste logiske tanke, der kan komme efter det her udsagn. Men det falder garanteret ikke uh, Sandy West ind, fordi hvis vi kigger på hende, så har hun været det, der altså noget tvangsfinansieret. Hun har skrevet uh, klummer i politikken. Skriver vi stadigvæk klummer i politikken. Så det er nok rimelig. Uh, man er nok rimelig på sikker grund ved at antage, at hun går ind for at tvangsfinansiere kultur og medier. Altså at tro uh, sine medmennesker med våbenvold i sidste ende, hvis de ikke vil betale for kultur, som staten så skal administrere for dem. Penge, de så ikke selv har til rådighed til at bruge på forskellige kulturting. Og så kan jeg også lige vende tilbage til det her med, at de 10 milliarder, som Kulturministeriet råder over, det er ikke 20 milliarder, som jeg sagde i sidste video. Grunden til, at jeg sagde et par 20 milliarder, det var, at jeg inde i mit hoved kom til at blande Joy Monsen og Trine Bremsen sammen. Altså ikke sangerinden Trine Bremsen, den udmærkede person, nej, den forfærdelige forsvarsminister Trine Bremsen. De to mennesker øh, er inde i mit hoved cirka lige kompetente til deres job. Vi skal huske på at øh, Trine Bremsen, hun har udtalt at man godt kunne overveje at forbyde Tor, altså tor det her krypterede computernetværk som gør at man kan lave ting på nettet som myndighederne ikke så umiddelbart kan følge med i. Hun vil altså gerne forbyde matematik og programmering i virkeligheden. Så hun er også en forfærdelig ubegavet person, og de to kom jeg sådan til at, at rode sammen inde i hovedet. Det synes jeg er en, en tilgivelig fejl. Men altså, Kulturministeriet har omkring 10 milliarder at rode med, hvilket jo også er en slags penge, om man så må sige. Så øh, Sandy her, hun har altså sagt noget rigtigt. Hun har nemlig i virkeligheden lagt kimen til, at man burde nedlægge kulturministeriet simpelthen. Man burde simpelthen ikke tvinge os øh, borgere i Danmark, mennesker i Danmark, til at betale til, at politikerne de kan bruge vores penge på kultur. Politikerne er ikke bedre til at bruge penge øh, på noget, som vi gerne vil have, end vi selv er. Altså, vi ved bedre selv hvad vi vil støtte, og hvad vores præferencer er, end politikerne gør. Så hvorfor ikke bare lade folk beholde deres egne penge, og så spare hele det der store, rigtig forfærdelige mellemleder-byråkrati-djøflag inde i, inden i ministerierne og ude i styrelserne og alle de her steder, der sidder og administrerer det her kulturshow. Hvorfor ikke bare lade folk selv beholde pengene, og så kotte mellemmanden ud. Det er da en fantastisk idé. Og jeg er sikker på, at Sandy West ikke vil være enig med mig. Men altså, det hun mener, det er, at man med vold og med trusler, i helt sidste ende, hvis man gennemtænker det, og hvis man er ærlig over for sig selv, og hvis man har hørt bare en lille bitte smule efter i, samfunds, i samfundsfag, i folkeskolen bare, så må man vide, hvis man er et nogenlunde begævet menneske, at skat er inddrevet med truslen om tvang. Der kommer altså bevæbnede mænd og henter dig, hvis du ikke betaler skat i det her tilfælde til kultur. Så lad os få nedlagt det her hestlige ministerie. Lad os give de 10 milliarder tilbage til skatteborgerne, sådan at de selv kan råde over dem. Og så tror jeg faktisk, at vi får et meget bedre kulturliv, og et kulturliv, hvor vi ikke behøves at trækkes med personager som Joy Monsen. Det ville skulle være dejligt. Det var alt, jeg havde for den her video. Tusind tak, fordi du så med, og vi ses i næste video.